Glædelig påske, siger vi til hinanden på denne påskedag. Til Gud siger vi, tak Gud, at vi lever. Tak Gud, at vi også i dag hører, at livet sejrer, livet spirer, og vi ser det rundt om os, og hjælp, at vi også må se det i vores liv. Herre, vi beder dig om, at du vil trøste dem, der sidder med mørke i sindet, og velsign du det ord, som får livet til at spire. Nogle vil nu på denne påskedag have hørt og opleve en festlig gudstjeneste fra Domkirken med de kendte påskesalmer. Hørt evangeliet om Jesu opstandelse påskemorgen. Den her eksplosion, som ligesom sker, hvor vi oplever lyset og livet. Der er stadigvæk mørke skyer over vores liv, over vores verden. Mørke skyer, som skaber ængstelse. Vi kan blive lammet, så vi næsten ikke tør leve. Vi kan give hinanden skrækscenarier, men vi kan også opmuntre hinanden og hjælpe hinanden med at se de gode ting. For der er så meget godt mellem mennesker. Der er også meget kærlighed. Der er så meget smukt derude. Og der er kraft i Jesu ord, som vi hører. Han lever. Jeg er med dig alle dage. Alle dagene her på jord. De dage, vi kunne kalde menneskedage. Men jeg er også med dig i nye dage, der hvor vores forstand ikke kan følge med. I morgen, anden påskedag, der vil vi høre om de 2 disciple, som skuffede og triste til måde var på vej fra Jerusalem, der hvor Jesus var, der hvor de havde været sammen med ham, til Emmaus, hjem til dagligdagen. På vejen møder de Jesus. De kender ham ikke. Og de fortæller for denne fremmede mand, at de havde troet, at Jesus ville gøre alt godt. Men nu var han død. Ved bordet, hvor de deler brødet med hinanden, og hvor han deler brødet og velsigner det, der opdager vi, at det er Jesus. For hvem andre end Jesus ville dele måltid og liv med fortvivlede og tvivlende mennesker? Andre end Jesus. Det var ham, og de så det. Og de begyndte at være glade, fordi de oplevede, at han var kommet gennem dødens mørke til liv. Det har mennesker levet på i 2000 år, og der er kraft i ordene til liv